Hoezo? Wel? Wel? Er zijn die slang op die zit in de pillen. Maar... Wel, we meen het. Die slang op die zit in de pillen. Ja, help. Ja, du ved, det billede er procent. Jeg kom til at sende det til en anden, og vedkommende screenshot. Jeg ved ikke, hvor mange der siger. Hele skolen snakker om det. Jo. Det mener du ikke. Det mener du ikke, det der. Ja. Hvad? Forstyrrer jeg? Nej. Hvad kunne du godt tænke dig til aftensmad? Det ved jeg ikke. Jeg er lidt ligeglad. Jeg synes, du virker så mærkelig i tiden. Undskyld, hvad sagde du? Er det noget, der går dig på? Nej, jeg er lige ved at lave lektion. Nå, jeg går ned og laver mad. Thank you.